Ja, men jeg vil bare lige hurtigt gå igennem, hvad vores by kan, eller vores hus. Hvis vi starter herover, så har vi et hus, som der kan gå ild i. Og der er nogle forskellige dioder derinde, og vi har noget røg, der kan gå op af skorstenen, når der kommer ildebrand, og den bliver aktiveret af sig selv efter en eller anden periode, helt tilfældigt. Vi har sat den relativt kort, fordi vi er interesseret i, at det skal ske hele tiden. Vi har også lavet en knap, så man kan aktivere den selv for at vise det. Herover har vi politistationen og fængsel. Der er nogle AFD-måler til at åbne bommen, hvor man skal have. Enten skal man være politibetjent, eller også så skal man have været inde på politistationen og stjæle et falsk politiskilt, eller det er så det rigtige det. Og så kan man også bruge det til at komme ind med. Og hvis man er inde og redde sin makker, så går der en alarm herovre. Over på brandstationen, der har vi både en alarm og nogle sirener, som går, hvis der kommer ildebrand herover. Ja. Mens vi venter på en ildebrand, så kan vi lige demonstrere, at vi også har noget nattebelysning. Ja, nu gik der så ildebrand. Det kommer rimelig hurtigt. Og røgen er kommet op af skorstenen her. Så det virker nu. Og hvis man så gerne vil slukke ildebranden, så kan man køre ud med sin betjent. Herover lyser de stadigvæk ind til branden er slukket. Og så sætter man simpelthen bare lige stigen op hertil. Og så slukker man branden. Og man kan køre hjem igen. Og det kommer altså som sagt tilfældigt. En anden lille feature, det er, at hvis det bliver mørkt, så tænder lyset i byen. Både inde i huset her og omkring stationerne. Den næste ting, vi vil vise, det er ham her politimanden, der har fanget en røver. Så han kører røveren ind i fængslet, kører hen på AFD og smider ham i fængsel. Så kan ham her røveren her, hvis han vil redde sin anden røvermarker, så kan han jo for eksempel tage ind til politiet og stjæle et politiskilt, så han kan lade som om han er politimand. Og så kan han med det politiskilt snige sig adgang til. Så har vi lavet et lille reb. Det er lige meget. Jeg vil bruge det her for eksempel. Som han kan bruge til at kaste op. Her. Og så skubbe den her ned, så han kan redde sin marker. Og når han gør det, så går politialarmen. Goddammit. Og så bliver de jo nødt til at skynde sig væk. Sådan der. Yes. Så vi har to herover snakker de trådløst. Dem har vi bare kablet direkte, men man kunne lige så vel have gjort det trådløst der også.